Har dit udstyr brug for reparation? Vi tilbyder gratis diagnose. Vi henter og leverer hjemme hos dig, helt uden opkald og besvær. Vi sender dig et tilbud før reparationen, og vi går kun videre, hvis du godkender det. Nemt, gennemskueligt og professionelt. Link i beskrivelsen. For at begynde reparationen af din GIGABYTE GB-BKI5 skal du først samle de nødvendige værktøjer. Du vil have brug for en skruetrækker, en antistatisk håndledsram, termisk pasta og en blød klud til rengøring. Sørg for, at du arbejder i et godt oplyst område for at undgå fejl. Start med at slukke for enheden og frakoble den fra strømmen. Tag derefter skruetrækkeren og fjern de skruer, der holder dækslet på plads. Vær opmærksom på, at der kan være forskellige skruetyper, så hold dem organiseret. Når dækslet er fjernet, skal du forsigtigt tage et kig på den interne struktur. Rengør området omkring processoren med den bløde klud for at fjerne støv og snavs. Dette er vigtigt for at sikre, at der ikke er nogen forhindringer, når du arbejder med processoren. Nu skal du fjerne den beskadigede processor. Løft forsigtigt op på låsemekanismen og tag processoren ud. Vær forsigtig, da benene på processoren kan være skrøbelige. Hvis du er usikker på, hvordan du gør dette, så husk, at vi tilbyder professionel diagnose uden forpligtelse, så du kan få hjælp, hvis det virker for svært. Når processoren er fjernet, skal du påføre ny termisk pasta på den nye processor. Dette sikrer, at der er en god varmeoverførsel mellem processoren og køleren. Påfør et lille jævnt lag termisk pasta i midten af processoren. Sæt den nye processor på plads og luk låsemekanismen. Sørg for, at den sidder korrekt, så den ikke kan bevæge sig. Nu er det tid til at genmontere køleren. Rengør kølerens bund med en klud for at fjerne gammel termisk pasta, og påfør derefter ny pasta, hvis det er nødvendigt. Fastgør køleren til processoren og sørg for, at den er sikkert på plads. Når alt er samlet igen, skal du sætte dækslet på og skrue det fast. Tjek, at alle skruer er stramme, og at der ikke er nogen løse dele. Til sidst, tilslut enheden til strømmen og tænd den. Hvis du oplever problemer, kan du kontakte os for et prisoverslag før reparation. Husk, at vi tilbyder afhentning og levering på din adresse, så du slipper for at køre eller lave opkald. Med disse trin skulle din GIGABYTE GB-BKI5 være klar til brug igen. Hvis du har spørgsmål, er du velkommen til at kontakte os for yderligere assistans. Har dit udstyr brug for reparation? Vi tilbyder gratis diagnose. Vi henter og leverer hjemme hos dig, helt uden opkald og besvær. Vi sender dig et tilbud før reparationen, og vi går kun videre, hvis du godkender det. Nemt, gennemskueligt og professionelt. Link i beskrivelsen.